Vi har et godt sundhedsvæsen i Danmark, men det skal være endnu bedre. Det skal være mere imødekommende og rummeligt. Vi har alle et liv, der skal leves, også på sygehuset. Bekymringer, glæder og ønsker skal ses og imødekommes. Det sker desværre ikke altid i dag. I forbindelse med min sygdom ligger jeg på børneafdelingen. Der har jeg oplevet to oplevelser med læger og sygeplejersker, hvor jeg er blevet snakket forbi. Jeg synes, det kunne være rigtig rart, at jeg kunne se, at det er et sygehus, der ringer til mig. Fordi jeg føler tit, at jeg har ikke lyst til at tage telefonen, når jeg kan se, det ukendt nummer. Ved flere familiemedlemmers indlæggelse har jeg oplevet en helt konkret udfordring, når jeg har siddet flere hundrede kilometer væk i den anden ende af landet og ikke har kunne være til stede på stuegangen. Borgerne, patienterne og de pårørende skal have en tydeligere stemme, så vi sammen kan skabe et sundhedsvæsen, hvor mennesket er i centrum. Der er helt konkrete ting, vi kan gøre anderledes. Vi har jo mindst én unge medarbejder på hver afdeling. Man skal kunne se, at det er et sygehus, der ringer. Gør det muligt at bruge digital kommunikation til stuegang. Der kommer til at ske en stor kulturændring i sundhedsvæsenet. Vi er allerede i fuld gang. Vi har formuleret en handlingsplan for borgernes sundhedsvæsen. Vores sundhedsvæsen. Planer gør det ikke alene. Vi har brug for, at alle patienter, ansatte, ledere og politikere insisterer på at sætte mennesket i centrum. Lad os sammen gøre det danske sundhedsvæsen endnu bedre.